Ja, jeg vil lige forklare cosinus. Så hvis vi har en enhedscirkel, en x-akse og en y-akse, så har vi en trekant, der ligger inde i en retvinklet trekant. Så vil det hernede, det er cosinus, fordi den ligger på x-aksen, og så har vi retningspunktet heroppe, som er det punkt i trekanten, som rammer cirklen. Så vi går herover, tegne retvinklet trekant, A, B, C, lille b, og C og A. Godt. For at finde A, så bruger vi formlen cosinus til vinkel A. Den giver så siden B. Ja, det vil sige, at vi finder siden B. Og hvis vi så gerne vil finde siden A, så tager vi så og siger cosinus til vinkel B. Og det giver så siden A. Hvis det så omvendt, og vi gerne vil finde en vinkel, så bruger vi cosinus i minus første til en sidelængde, det kunne fx være B. Og så får vi så vinkel A. Og så formlen for cosinus, det er cosinus til en vinkel. Det er altså lige med B divideret med C, som egentlig er den hosliggende katete divideret med hypotenusen.